Wow, super seer, der er jo! Og ved I hvad, jeg har jo produceren Morten Jelsbak her i baggrunden, eller lige ved siden af mig nærmest, med en lille smule afstand her. Vi skal jo lige høre dig om, du har jo noget spændende på hjertet i dag, tror jeg. Har du ikke det? Jo, jeg har da en historie, hvor ja. jeg troede, jeg skulle på landsdækken med fjernsyn i sommer. Ja. Og der troede jeg, det var til noget fodbold nede på Tankkronen. Ja. Der skulle vi, jeg skal lige se det rigtige sted. Nå, men der skulle vi jo, sad vi jo i en bil og skulle se AGF. Ja. Og vi bliver spurgt, om vi ville være med i Godaften Danmark, og jeg troede, det var noget med Svino Randers fans til, og jeg får jo at vide, jamen det kan jeg godt, og jeg plejer at være den, der bliver interviewet, fordi det vil jeg rigtig gerne. Ja. Og vi skal jo øve, og jeg taler med studieværterne og tænker, at det er fuldstændig styr på. Og så vil jeg råbe Jelsbak. I skal ind og høre Jelsbak lige med alle sammen. Det er jo pissegodt million mennesker, der kigger på det eller med. Ja, selvfølgelig. Men der har jeg jo verdens dårligste kammerat, der ringer på telefonen. Oh, fordi han synes, det er sjovt, at den skal ringe i baggrunden. Men han ringer så på en andens telefon, som er så den, vi bruger i bilen. Men jeg er på landsdækkende tv, og jeg går jo helt i stå, fordi der står, Thomas Rasmussen ringer. Thomas Rasmussen ringer. Og dem på det aftenshow, tror jeg det er, hvorfor siger du ikke noget, så stiller de om til Randers fansen, ikke? Og det er jo det værste, der kunne ske. Jeg var jo så klar på at jorde dem, og nu blev jeg bare ham, der frøs, da de var på tv. Altså, så det var, der var det, ikke meget hjælpsmark, og jeg var ikke så kæmpe på. Altså, det var da ikke særlig pænt godt, din kammerat der, var. Nej. Ej, det var altså virkelig, det var ikke særlig pænt godt. Nej, men det ligger han ikke søvnløs over, og det er en trumf, han stadigvæk taler om i dag. Og jeg ved ikke, hvordan jeg skal komme tilbage på det. Nej, det er så lidt svært. Jeg vil vende rundt og sige, at du kan ikke rigtig lave det om, for han har jo sådan set ødelagt din mulighed der. Jo. Men for altid. Ej, hvis ikke for altid, men i hvert fald i den situation der, der har han det. Nej, det var lidt en unik mulighed. Ja. Ja. Jeg ved ikke, jeg må jo komme videre. Ja, og I er stadigvæk gode venner i dag. Ja, sådan lidt overflads. Ja, sådan lidt okay, lidt overglad. Ja, ja. Hvad så, har du nogle spændende, sjove episoder fra dit liv generelt? Eller ja, hvad som helst, du har på hjertet? Nogle pinlige altså, situationer måske, eller et eller andet? Nå, men altså, jeg har da svaret lidt igen. Og jeg er også konferencier til Rosenholm Festival. Foregår i Hornslet lidt uden for Aarhus. Ja. Og der er jo noget med, at når man er frivillig, så må man jo egentlig godt drikke noget øl imellem. Ja. Og det skal man selvfølgelig tænke over, når man går ind og præsenterer folk. Og der har jeg måske været lidt for voldsom til at præsentere Syddjurs seniororkester, som jo egentlig skal præsentere stille og roligt. Og der var jeg måske allerede godt i gang. Og derfor ved jeg ikke rigtigt, om jeg kommer til at præsentere bands der mere igen. Men jeg er da med til at høre musikken. Ja. Og det er stadig en festival, hvor i år der skulle vi jo have haft Peter A.G., og det er jo gratis at komme til. Ja. Så det er vi jo egentlig lidt stolte over at have sådan en festival med 12-14.000 mennesker derude. Ja, det kan jeg godt forstå. Det kan jeg godt forstå. Ja. Så, men nu må vi jo se, hvor corona er. Hvad, ja, det er jo lidt op ad bakke med det her coronaværk. Ja. Det forhindrer jo stort set alt ting, kan man sige. Ja. Jamen altså, jeg tænker lidt på, altså nu er du jo en mand, som producerer musik, og men du har jo som regel nogle sangerinde til at synge dine sange. Ja. Altså, skifter du sådan lidt mellem flere forskellige, eller har du bare sådan et par stykker, du altid har fast til at synge dine sange? Jamen indtil videre, så bliver det nok en ny hver gang. Nu er der en julesang, der gik rigtig godt, med næsten 10.000 afspilninger. Ja. På nogle dage her op til jul. Det er ikke dårligt. Den blev nemlig først udgivet i midten af december, så det er jeg rigtig glad for på Spotify. Og hun hedder Sofia Brown. Ja. For Aalborg, lidt uden for Aalborg. Og det skal vi gøre igen. Hun er meget særpræget, fantastisk stemme. Mm. Så der er en 2-3 sangerinder, som kan nogle forskellige ting. Ja. Som jeg i hvert fald har i tankerne. Og så vil jeg da sige, som vi taler om radioprogrammet, at jeg har da lidt aura i baggrunden, hvis nu en dag, at den sang bliver god nok. Men har du nogensinde snakket med hende overhovedet? Nej, jeg tænkte, det var bedst at have en skarp profil. Altså bedst at have noget skarpt at vise, at det er det her, du kan, eller ej. For jeg går ikke ud fra, at jeg har flere minutter med hverken hendes manager, eller hvem der nu tager imod en henvendelse. Så. Nej. Så det skal være lidt mere skarpt end det lige står i øjeblikket. Ja. Altså. Okay. Det er jo fint, altså,
ligesom lykke, så er det jo en proces, og der skal bare laves noget hele tiden. Ja, selvfølgelig. Ja, jamen Morten, det var da godt lige at have dig med her i Jegs Corner. Jeg kan sige, at det bliver jo sendt her om cirka 3 uger, tror jeg faktisk. Og min sendtid, det er jo hver lørdag kl. 12-13 og hver mandag fra kl. 18-19. Og jeg har jo selvfølgelig besøg af forskellige sanger og kendtiser og upcoming undervejs i programmerne. Men Morten, tusind tak, fordi du var med her. Tusind tak, fordi du ville se mig. Det er jeg rigtig glad for. Jamen, det var da så lidt, og kan I have det godt derude? Hej. Nå, kan jeg se, at jeg er jo nede og besøge min mor. Og mor, du... jeg synes jo lige, du skal prøve at fortælle lidt om julen. Hvad betyder julen for dig? Og hvad er det, du elsker ved julen? Jeg ved jo også, du har meget med, at du pynter med nisser, og hvad ved jeg, vi kan se rundt i julet der. Ja, altså, du har mange sådan små figurer og ting at sige. Ja, og juletræ og sådan, og nu står den i ovenpå. Ja. Ja, det kan jeg da godt lide i hvert fald. Jeg synes, det er hyggeligt. Ja. Ja. Hvor meget, altså, nu har du jo meget sådan rundt i vinduerne, og vi kan prøve sådan lige at se herhen, altså, du pynter jo meget sådan rundt omkring, især i vinduerne. Ja, ja. Hvor lang tid tager det dig for lige at få pyntet op der, når du finder julelyset frem og nisserne og hvad ved jeg? Ja, det tager jo noget tid, fordi at, der er noget, der er pakket ned i kasser, og noget er ned i kælderen og sådan noget. Altså. Ja. Så det tager jo lidt tid, og vat i vinduerne og sådan noget. Ja, du bruger meget sådan noget med vat. Ja, ja. Det synes jeg, det er så hyggeligt. Ja, og det er jo fordi, at... så ligner det lidt sne, er det ikke det? Ja, ja. Det var i januar, der havde jeg fået vat i vinduerne, og så Bettina, hun var hjemme, så sagde hun, jamen bedste, du har jo ikke vat i vinduerne. Nej. Nej. Og til seerne, så kan jeg jo sige, at det ser sådan her ud, når man pynter med vat. Ja, så ser det sådan her ud, så man kan sådan fornemme lidt, at det er sådan lidt ligesom sne, kan man måske sige. Så, ja. Ja, ja. Og hvad elsker du ellers sådan ved julen, mor? Er der andet? Nå, jamen altså, jeg synes, at det er hyggeligt også. Altså, en hyggelig årstid. Og nu ved jeg jo også, at du har også pyntet lidt med lys udenfor. Det er jo Kurt, der har sat det op. Ja, det er Kurt, ja. Han har været god til lige at pynte med noget julelys udenfor, der er tændt. Ja. Men du har det tændt i lang tid, ikke? Jo. Hvor lang tid har du tændt? Har det gået noget lunde siden Kurt hans hende, eller han får sat det op? Ja. Det er i hvert fald en måned siden. En måned? Ja. Okay. Ja. Ja, men er det jo noget med, at du først begynder at slukke det ret sent også? Ja. Hvornår begynder du egentlig at slukke det lys? Ja, det bliver nok sådan lige forløbigt. Nej. Nej. Altså det... går vi hen i februar, eller hvad? Ja, det kan nemt ske. Hvad med marts? Ah, det er en gang i februar. Ja, det er okay. Februar, det er. Ah, så har du også drukket lidt lang tid. Ja. Og det er lige sådan, det er inde, og så synes jeg, det er så hyggeligt. Ja, det er det også. Det er det også. Ja. Og så mor, hun har jo selvfølgelig hyggelys og hyggeslik her. Så det er jo altid godt. Og så er hun jo også glad for spandauer. Dem kan hun godt lide at sætte tænderne i. Ja, det kan jeg godt lide. Ja. Det er godt. Ja.